Caroline, Christina og Claus. Marianne og jeg, vi har lavet respons sammen. Vi har hver især kigget jeres opgave igennem og responderet på det. Og så har vi samlet dem, og jeg har så lovet at beskrive det for jer. Vi starter simpelthen fra en ende af med indledningen. Vi synes, at indledningen det virker lidt mere som en metodegennemgang end indledning, men I har jo så også skrevet indledning og metode. Vi tænker, at det Caroline siger i sin fremlæggelse, kunne være noget, der egentlig burde være med i indledningen. Hun siger lige så lidt om vigtigheden af at undervise i evolution. Samtidig så synes vi også godt, at man kunne have skrevet, eller I kunne have skrevet lidt om, hvad der rører sig i en almindelig samfundsdebat, og måske noget fra fælles mål eller folkeskolens formål kunne komme med herind. Vi mangler lidt en begrundelse for, hvorfor det egentlig er så vigtigt, som vi synes, det er. Så har jeg lavet noget empiri. Det synes vi bare er helt vildt godt. Vi synes, det er nogle super søde og fine videoer, og vi synes, tegningerne er rigtig, rigtig flotte. Det er vi lidt misundelige på. Så har jeg lavet en problemformulering, og der synes vi, den er vel ok, men vi synes egentlig, det filosofiske element, I har i den, synes vi faktisk er irrelevant, da I ikke bruger det i opgaven overhovedet. I kommenterer på det i konklusionen, men ellers så bruger I det. Så har I skrevet noget om nogle kompetencemål, og det synes vi faktisk er lidt uklart. Man kan selvfølgelig se det nede i litteraturlisten, men vi synes egentlig, det er uklart i det afsnit, hvor kommer kompetencemålene fra. Det virker lidt uoverskueligt. Og så snakker vi om, hvad med læringsmålene? Altså, ja, det virker egentlig lidt forvirrende. Og så skriver jeg også lige pludselig noget om Piaget, som vi egentlig heller ikke synes hører til her. Så har jeg afsnittet om Piaget. Jeg ved godt, vi er lidt hårde nu, men vi synes, det er meget mærkeligt formuleret. Hvis I prøver at kigge på den første sætning, I har lige skrevet oversigten over de 4 stadier, og så er den første sætning. Det giver bare overhovedet ikke mening, og generelt så synes vi egentlig, at vi skulle læse det her afsnit flere gange, før vi forstod meningen. Og så har vi egentlig gruppen, som er meget optaget af det grammatiske, og der er ret mange grammatiske fejl i. Så det kunne godt have trængt til en ekstra gennemgang. Og så synes vi egentlig også, at I begynder at analysere det her afsnit. Og jeg ved godt, at vi er meget firkantede med vores opgaver, men vi mener slet ikke, at analysen hører til her. Vi mener faktisk, at analyse burde have et afsnit for sig selv, og det har I så valgt ikke at have her. Og så har I brugt rigtig meget plads på det fagfaglige, og det synes vi egentlig slet ikke burde ligge her. For det første, så synes vi, det er meget tyndt fagfagligt, altså niveauet er simpelthen for lavt, synes vi. Og så synes vi også, at det fylder bare i opgaven, det burde ligge på wikien. Vi synes, I burde have brugt pladsen på noget mere Piaget, eller måske tage det der med elevers filosofiske forestillinger ind. Fordi det er faktisk rigtig en spændende vinkel, som vi bare desværre ikke rigtig bruger. Så er vi kommet til afsnit om undervisningsforløbet, og det synes vi er lidt, ja, det har vi egentlig lidt svært ved at bedømme. Måske, jeg ved ikke, man kan sige, at vi har lidt svært ved at tage det helt alvorligt, fordi det var jeres gruppe, der kom med det der undervisningsforløb. Det flotte den første gang med 5 kolonner, som jeg så vidt ved alle i klassen, vi efterlignede det i hvert fald, og synes det var super fedt. Nu kommer I et med 2 kolonner, altså det er vel nærmest ikke et forløb. I har på 6 lektioner, I har nogle kæmpe emner. I starter ud med om cellernes opbygning, og så kommer der lidt malplaceret, synes vi egentlig et spørgsmål om de hele taget ved, hvad en celle er. Det virker fuldstændig omvendt rækkefølge. Det kan godt være, at vi misforstår den måde, I har tænkt på. Det kan godt være, at I har tænkt i den anden rækkefølge, men sådan ser det bare ud, når man læser det. Så I har både undervisningstimer om cellernes opbygning, som er vældig kompliceret, altså, ja, meget, meget kompleks. Og så bruger I nogle lektioner på fotosyntesen, men kun 2, som egentlig også er et kæmpe emne. Det kan jeg huske, vi havde i vores første eller anden opgave. En hel opgave, som kun omhandlede fotosyntesen, fordi det er også komplekst og meget svært at forstå. Og så kommer I ind på evolutionen. Så jeg synes, I har
Selvfølgelig hører det hele ind under evolution, men I har 3 kæmpe store emner på 6 lektioner. Og det giver ikke rigtig nogen mening for os. Ja. Det synes vi ikke er helt godt. Og så har I en konklusion, og der mener vi ikke, at I konkluderer på jeres problemformulering. Blandt andet fordi I slet ikke beskæftiger jer med det filosofiske, som I egentlig gerne vil. Og så siger I, at der er mange muligheder for at lave et spændende undervisningsforløb. Og hvis vi skal være helt ærlige, så kan vi slet ikke se, at I har gjort det. I har ikke brugt nogen af de muligheder overhovedet. Det er rigtig ærgerligt. Generelt har vi skrevet til opgaven, at vi mangler et analyseafsnit. Og så synes vi, det er en meget tynd opgave. Altså det virker som om, I har haft meget travlt. Vi synes også, at undervisningsforløbet er tyndt. Ja. Så har vi nogle kommentarer til fremlæggelsen, at vi synes egentlig, det er en OK fremlæggelse. Vi synes, at I heldigvis siger lidt mere her, end I gør i opgaven. Vi synes, det er fint. Det bliver måske lidt kedeligt. Vi har selv gjort akkurat det samme. Fordi vi ved godt, det er simpelthen så svært at sidde fysisk langt fra hinanden, og så skal lave en eller anden fed fremlæggelse sammen. Det er simpelthen så svært. Og når man har lavet sådan en opgave, så har man næsten ikke mere energi tilbage til det. Men vi synes, det er en fin fremlæggelse, som fortæller om opgaven. Men da vi synes, at opgaven er noget tynd, bliver fremlæggelsen selvfølgelig det også. Men I gør det på en fin måde. Så det var ordene for os. Vi ved godt, at vi er lidt hårde, men vi synes virkelig ikke, det er særlig godt. Vi synes faktisk, at I har lavet andre opgaver, som har været meget bedre end det her. Så ja, undskyld. Men det var for os.